som jeg træder af plantede vægge. Hver frugt til rette tid, det spæd visner ikke. Alt hvad man gør, det lykkes for ham. Dem af jer, der har bibler med, må gerne slå op Johannes åbenbaring. Kapitel 2. Og mens I finder det, så skal jeg sige, at den her overskriften på den her tale hedder Endetidens sejr. Vi er kaldet til at sejre sammen med Jesus og overvinde det onde og den onde. Amen. Det er sådan, at i Lukas 17, 20-21, der forklarer Jesus, at hans rige, det er ikke sådan, at man kan se det. At sige, der er det, pege på dig, og så sige, der er en kirkebygning, der er den. Eller pege på et eller andet, fordi at Jesus siger, at Guds rige er inden i jer. Guds rige kan man ikke se, eller du ved, sige, der er det. Fordi at, og Jesus han underviser om det, hvor han underviser Nikodemus, det er ligesom vinden, du hører den suse. Du kan ikke se vinden, du kan ikke se Helligånden. Du kan ikke se Guds rige, men Gud har alt magten i himlen og på jorden og under jorden, selvom du ikke kan se den, så har han alt magten. Men den onde vil gerne være synlig, og det onde vil gerne være synlig og demonstrere sin magt synligt. Da Jesus han kom, lod sig føde, så var det højeste, man kunne opnå, det var et palads, et kæmpe stort slot. Det havde kong Herodes. Men Jesus blev ikke født i et palads. Han lod sig føde i noget usynligt. I en stald. Hvor ydmygende er det ikke? At ham, som står over kongerne, at han lod sig føde i en stald. Og det er for at udstille hans autoritet, at lyset er stærkere end mørket. Men mørket er nødt til at tage fysisk form. For ellers så er det ingenting. Mørkets eneste chance er at tage fysisk form. Og det er det, der sker i den her verden, at mørket manifesterer. Fordi det er svagt. Det er ingenting i sig selv. Så det er nødt til at cementere og vise autoritet for at skræmme. For at ligesom sige, regeringen har alt magten. Eller du ved, vi har alt magten. Og du ved, nu sender vi, og vi dømmer. Og vi hele tiden kommer der impulser ud. Nu skal vi gå med mundbind, eller nu sker der det her, eller nu sker der det her, nu starter den her krig, den er fysisk. Og det er ligesom den måde, det opererer på. Jesus gør det modsatte, går i den modsatte ånd. Så Jesus kom ikke for at indtage paladset. Alt det der, alle de der ting, systemer, der er rejst op, kommer Jesus til at lægge ned. Det hele kommer til at falde i grus. Og det er slutningen på endetiden. Det er, når Jesus kommer. Så vi behøver ikke at skal tage magten i Folketinget. Vi behøver ikke, for det er ligesom at du ved, gå ind på fjendens territorium, og så sige, vi vil gerne have en røst på fjendens territorium. Gud bestemmer. Og Gud kan tale til hvem han vil. Også til konger. Men Gud har ikke brug for en fysisk regering. Han har ikke brug for store slotte. Fordi at Gud er kærlighed. Og det, som er vigtigere, hvad er vigtigst, siger Jesus? Klæderne, du går i. Eller livet. Er livet ikke mere værd end klæderne og maden, siger Jesus? Kan I se det? Så Guds rige er noget helt andet end den her verdens rige. Det skal vi ligesom have i baghovedet. Det er starten på det. Så læser vi her fra Johannes åbenbaring kapitel 2. Og så står der så her i vers 25 læser vi først. Men hold fast ved det, I har, indtil jeg kommer. Altså den første ting, som Jesus han siger her i åbenbaringsbogen, han siger det til endetids, hans folk i endetiden, det er os. Hold fast ved det, du har, indtil han kommer, for Jesus kommer. Selvom Gud han lader vente på sig, og det trækker ud for nogen at se. Blandt andet min egen kone siger, kan Jesus ikke komme i morgen? Det er nu, han skal komme. Det siger hun jævnligt.
Men Jesus lader vente på sig for, at han elsker nogle mennesker, han også vil have frelst. Der er nogle flere mennesker, han vil løskøbe, inden han kommer. Og der tillader Jesus det onde at rejse sig op. Og vi læser videre her. Altså, vi skal først holde fast ved det, vi har, indtil han kommer. Den, der sejrer, nu skal vi til at snakke sejre her. Jesus siger, vi er kaldet til at sejre sammen med ham. Den, der sejrer og trofast gør mine gerninger ind til enden. Enden, det er slutningen af endetiden. Det er der, hvor Jesus har udryddet det onde. Har udryddet alle den her verdens systemer. Og lagt det hele ned. Så er den sejr, som vi er kaldet til, det er, at vi skal følge efter Jesus. Hold fast i ham. Hold fast i din frelse. Hold fast i det, som Helligånden leder dig til. Giv ikke køb på det. Slip det ikke. Så det eneste, du skal, det er bare holde fast i Jesus. Og holde fast i det, du har fået. Og trofast gør, hvad står der så her? Og trofast gør mine gerninger. Det, som Jesus han gjorde, da han gik på jorden, det var, at han åbnede de blindes øjne, helbredte de syge, satte fanger fri, løste mennesker. Mennesker, som samfundet havde kasseret og givet op. Lægerne havde givet dem op. Samfundet havde forkastet mennesker, men Jesus han åbnede favnen for børnene og for de udstødte, og favnede dem alle sammen og viste dem Guds kærlighed. Dem, som han var hård imod, det var dem, som troede, de er bare frelst. Og troede, at de var på den rigtige side, og det var dem, der bestemte. De fik bare hammeren, når de angreb Jesus. Her sablede han dem ned. Men almindelige mennesker som dig og mig, almindelige mennesker, som samfundet ikke kunne bruge, dem kunne Jesus bruge. Almindelige fiskere, som ikke var noget i samfundet, det er jo, de skulle bare leve af at sælge fisk. De var jo ingenting, havde ingen position. Dem gav Jesus en position. Så Guds rige er anderledes. Så vi er kaldet til at vinde sejr og gøre de samme gerninger. Og de samme gerninger, som Jesus han gjorde, så sagde, det kan jeg ikke gøre. Det kan vi sammen. Sammen kan vi rumme Kristi fylde. Sammen er vi Jesu lægeme her på jorden. Fordi Jesus er i dig, og Jesus er i mig. Så giv ikke slip på Jesus, og det som Helligånden giver dig, må du ikke give slip på, fordi at det er det stærkeste våben, Gud han har. Det er det, som Gud har lagt ned i dig og mig. Og djævlen han vil gerne vinde sejr, ved at du ikke skal gøre det, som du er kaldet til. Men vi gør det alligevel, selvom det har en pris. Og det er den sejr, vi kan vinde, det er, at vi ikke giver slip på Jesus. Og det vi gør, de gerninger, vi er kaldet til at gøre, sætter os selv til side, korsfester dagligt os selv, vores eget ego og vores egen fordømmelse, korsfester vi i Jesu navn, og så træder vi ud i den autoritet, som Jesus har kaldet os til, og vinder den sejr, som han vil vinde i endetiden. Amen. Der står så her, i en anden beretning, hvor Jesus han tager, vi skal ikke slå det op, hvor Jesus han underviser om endetiden, hvor han siger, at i marken har han sået sin hvede. Vi er Guds hvede. Hvede, det er altså en positiv plante, som brødføder andre og med til at give liv til andre mennesker. Så hveden er noget, mennesker lever af. Så i sin mark, altså i Guds mark, har Jesus sået hvede. Og så står der i beretningen sådan noget, når folkene sov, altså sover, det betyder, at du er ikke åndelig vågen. Og sover betyder, at du ikke beder. Og sover betyder, at du lader ting ske. Så kommer det noget onde. Hver gang vi slapper af og glemmer at bede og glemmer at gøre det, vi er kaldet til, så kommer den onde. Og der kommer den onde og såede ukrudt i marken med ved, siger Jesus. Og det gror side om side med veden. Indtil høsten, der kommer en afslutning, siger Jesus. Og det er der, vi er nu. Det er, at det onde vokser sig stærkt, men det gør veden også. Og så siger Jesus til sin disciple, nu skal jeg forklare det, at lad begge dele gro side om side, indtil høsten, indtil endetiden slutter. Så kommer jeg, siger Jesus,
og sender mine engle ud, høstfolkene ud, og binder ukrudtet i knipper og brænder og udsletter. Men min vede skal i min lade, siger Jesus. Så vi er kaldet til at skal være sammen med Jesus. Men vi er kaldet til at overvinde det onde med det gode. Kan du overvinde det onde med det onde? Nej, det kan du ikke. For Jesus, han gik i den modsatte ånd, ved at han lod sig føde, og sagde, at hans rige er ikke som den her verdens rige. Og der vil jeg læse et meget interessant sted fra Romerne 12. Nogle fantastiske vers her. Vi kommer tilbage til åbenbaringsbogen. Der forklarer Paulus det meget klart i Romerne 12 og vers 17. Gengæld ingen ondt med ondt. Altså, når du møder det onde i den her verden, så skal du ikke gøre det, som det onde ønsker. Dem, der styrer den her verden, den her verdens elite, er styret af Satan. Og de vil, at vi skal, når vi bliver angrebet, når vi bliver udsat for ondt, ramt på økonomien, eller ramt med sygdom, de sender ud, eller alt muligt andet, hvad de nu gør imod os, så skal vi gengælde med ondt. Så skal vi hade dem og gå imod dem og prøve at bekrige dem. Men du kan ikke vinde ved at bruge de samme våben. Det er det, de ønsker, at vi skal gengælde med det ondt. Fordi så har de vundet. Så har de fået dit hjerte. Og så er du kottet. I det øjeblik, du gør det, så er du kottet ud af Guds rige. Fordi Guds rige består ikke af ondt, for Gud er kærlighed. Så lyset vinder altid over mørke. Du kan ikke uddrive mørke med mørke. Du kan kun uddrive mørke med lyset. Og så står der videre her. Tænk på, hvad der er rigtigt over for alle mennesker. Vi er nødt til at tænke os om her, hvordan vi gør tingene. Hold fred med alle mennesker, og så kommer der en vigtig passage, om det er muligt, så vidt det står til jer. Tag ikke retten i egen hånd. Lad være med at gribe til våben og angribe. Tag ikke retten i egen hånd, mine kære, men giv plads for Guds vrede. For som der står skrevet, hævnen tilhører mig, og jeg vil gengælde, siger Herren. Gud han venter altid, lad det onde gro, lad det vise ansigt. Og når nu at det er pustet sig op i sin fulde størrelse, så kommer Gud og hakker det ned. Du skal ikke hakke det ned. Gud gør det for dig. Det står her. Lad være med at gengælde, fordi det er Herren, der gengælder. Det er Herren, der griber ind. Og hvis du tænker som vågen, hvordan skal vi vinde sejr? Hvordan skal vi stå imod det, som sker i den her verden? Vi skal være lys og salt, fortælle sandheden og stå for Guds rige og ikke gengælde ondt med ondt. For så kan vi ikke vinde. Så har det onde vundet. Og så står der så her videre om, men hvis din fjende er sulten, så giv ham noget at spise. Er han tørstig, så giv ham noget at drikke. For gør du det, samler du glående kul på hans hoved. Det værste, du kan gøre imod et ondt menneske, der er ondt i sinde, det værste, du kan gøre, det er at gengælde det med noget godt. At når de er i nød, så udnytter du ikke chancen til at hakke dem ned. Men så gør du noget godt imod dem. Så brænder det. Det er glående kul. De brænder i dem. Ondskaben brænder i dem. Og det nager dem. At du ikke hakker dem ned. Det nager dem. Fordi det onde får energi af, at andre går imod dem med ondskab. Mørke får energi af mørke. Så hvis du fodrer dem med mørke, så bliver de større. Hvis du hader dem, så bliver de større. Så vokser det. Og det er den måde, de får næring på i den her verden. Men Gud kommer til at besejre dem. Vi kommer til at sejre. Du kommer til at sejre i endetiden. Og vores sejr, vores våben, er mægtigere end fjendens våben. Amen. Lad dig ikke overvinde, står der så her, af det onde. Men overvind det onde med det gode. Lad dig ikke overvinde.
Lad ikke frygten tage magten i dit liv. Lad være med at gengælde ondt med ondt. Lad dig ikke overvinde. Fordi at, bare vent. Gud kommer til at fælde det hele ned ved roden og rykke det hele op. Og brænde alle den her verdens systemer. Og nu kommer vi til et vigtigt punkt. Når Jesus kommer til at gøre det, udslætte det hele, så vil han indsætte dem, som har fulgt ham, dem, som har været trofast med ham, dem, som har lidt med ham, dem, som ikke har gengældt ondt med ondt, dem vil Jesus indsætte til at regere jorden. Den her verdens regering, så er der ikke noget, der hedder det danske folketing. Det bliver jævnet med jorden. Der skal ikke være sten på sten tilbage. Og der er ikke noget, der hedder valg. Fupvalg. Der er ikke noget, der hedder den danske statsminister. Der kommer et helt nyt system over hele jorden. Og hvem bliver indsat? Det er dem, som har fulgt Jesus. Dem, som er i hans følge. Skal vi lige prøve at læse Johannes åbenbaring, kapitel 17 og vers 14. De vil, det er alle verdens regeringer, eliten, dem der ejer alle virksomhederne, dem der har magten i den her verden nu, de vil føre krig imod lammet, altså imod Jesus, imod alt det som Gud står for. Det er en åben krigserklæring. Imod alt, som er naturligt. De bekæmper naturen, som Gud har skabt. Det naturlige er, at mand er en mand, og en kvinde er en kvinde. Det vil de bekæmpe og bytte om på. De bytter om på det hele, og vil bekæmpe det hele. De fører åben krig imod alt det, der er naturligt. Og normalt, det som er rigtigt, de udbytter sandheden med løgnen. Det er en åben krig imod larmet, og mod Guds skaberværk, imod os. De vil føre krig mod lammet. Men lammet vil sejre over dem. Det er ikke dig, der skal sejre over dem. Det er lammet, der vil sejre over dem. Det er Gud selv, der vil besejre dem. Og så står der noget vigtigt her. Fordi det er Herrenes Herre og Kongernes Konge, og sammen med det, altså sammen med lammet, der besejrer den her verdens systemer, sammen med det, sejrer de kaldede og udvalgte og trofaste, som er i lammets følge. Sammen med det, altså sammen med lammet, den sejr, vi vinder, det er lammets sejr. Så når lammet sejrer, så har du vundet sejr, hvis du er trofast og holder fast i det, du har fået, holder fast i Jesus, holder fast i, at den her verdens systemer vil kollapse, holder fast i, at du er lys og salt i den her verden. Giv ikke op. Gå ikke på kompromis. For dem, som Jesus vil, der skal arve jorden, det er dem, som sejrer med ham, og ikke gengælder ondt med ondt. Og Jesus vil rejse sit folk op. Et folk, der følger ham, går efter ham og er ledt af Helligånden. Og der vil sejre. Det værste, du kan gøre ved det ondskaben. Lad os tage en løgn. Det værste, du kan gøre ved en løgn, det er at fortælle sandheden. Altså lidt ligesom kejserens nye klæder. Der skal bare en lille dreng til, der siger, jamen han er jo nøgen. Han har ingen tøj på. Der skal bare en lille dreng, der siger det. Sandheden. Alle de andre i hoffet, alle de andre, der har en position i den her historie med H.C. Andersen, jamen de er bange. De er feje. Der er ingen, der tør stole på det, de selv ser. De læner sig op af flertallet. De er bange for at blive fyret. De er bange for at miste deres position. De er bange for så meget. Men i slutningen af åbenbaringsbogen, der står der, at dem, som kommer i ildsøen, og skal være sammen med Satan og hans dæmoner. En af de ting, der står, det er, at det er de feje. De feje kommer til at skal være sammen med Satan og hans dæmoner.
i al evighed. Det er de feje. Det er sjovt, det bliver nævnt. Men i den her tid, så siger Jesus, dem der sejrer, det er ikke de feje, men det er de trofaste. Dem der er villige til at betale en pris. Og hvad er den ypperligste pris? Den højeste pris, det er dit liv. Lad os prøve at læse Johannes åbenbaring, kapitel 12, og vers 10. Og der siger Jesus her, hele Johannes åbenbaringen er en åbenbaring, hvor Jesus han siger, hvad der kommer til at ske. Og der siger Jesus så her, og jeg hørte en høj røst fra himlen sige, nu er frelsen og magten og riget var Guds og herredømmet, altså det betyder regeringsmagten, herredømmet hans salvedes. For vor brødres, lige inden der står der noget om Satan, for vor brødres og søstres anklager, det er Satan og alle dæmonerne. Han er styrtet. Ham, som dag og nat anklagede dem for Gud, ikke nok med, at han anklager dig konstant, døgnet rundt. En gang, når du sover, kan du få fred, så angriber dæmonerne dig i onde drømme. Satan anklager dig hele tiden, også over for Gud, for at forsøge på at få Gud til at opgive dig. Men det gør Gud ikke, for der står, de har besejret ham, det er vers 11, de har besejret Satan ved lammets blod, fordi vi holder fast i frelsen, at vi holder fast i, at Jesus har frelst os ved sit blod. Ikke fordi, at du har gjort en god gerning, eller fordi, at du er bedre menneske end andre, men fordi, du har sagt ja til Jesus, og trofast holder fast i ham. Så det er den sejr, vi kan vinde, det er, at vi holder fast ved vores frelse, og ved deres vidnesbyrds ord. Altså, når vi bekender det, som Jesus gør, når vi siger det ud, som ånden lægger på vores hjerter, så er det som en spydspids, der går igennem den åndelige verden og kløver dæmonernes mur, hvor vi bryder igennem og I råber nyt land. For veden den vokser. For veden den vokser. Og vokser. Og der bliver større og større kerner på den. Indtil høsten. Så Gud ved, at midt i mørket, der har han et folk, som vil sejre, står der så her. Og det folk, står der, de har ikke livet forkert til at gå i døden. Vidste I, at i dag, så er der mellem 300 og 350 kristne, som er blevet dræbt på grund af deres tro. På grund af, at de ikke vil fornægte Jesus. Hver dag dør der. Der bliver dræbt, ikke fordi at de dør en trafikulykke, eller fordi at det er et røveri, eller det er kun fordi de er kristne. Hver dag dør der mellem 300 og 350 mennesker, der bliver dræbt på grund af deres tro. Og det står der så her. De havde ikke livet forkert til at gå i døden. Så fryd jer der i himle, og I som har bolig i dem. Halleluja. Sejren. Den er uundgåelig. Mørkes dage er talte. Den her verdens regeringers dage er talte. For Jesus siger, nu er tiden kommet, hvor denne verdens fyrste skal jages ud. Nu er tiden kommet, hvor denne verdens fyrste skal jages ud. Den tid, det er den, vi er i nu. Og Jesus, han kommer til at jage den her verdens fyrste ud. Nu går vi så frem til starten af Johannes åbenbaring kapitel 2, og der har vi de syv menigheder, som Peter har undervist om i fredags. Fantastisk undervisning. Det var også meget nyt for mig, af det. Så tak for det, Peter. Men i slutningen af hver eneste, det Jesus siger til hver eneste menighed, i hver eneste tidsperiode, der er det samme, Jesus han siger.
det er, at vi er kaldet til at vinde sejr. Og der står der så her, nu læser jeg bare slutningen af alle syv, der står der så her, i den første står der, at være tro til døden, og så står der så i vers 11, den der sejrer, skal ikke skades af den anden død. Og den anden død, det er, at du dør åndeligt. Den første død er, at du kan dø fysisk. Jesus siger, frygt ikke dem, der skal slå lægemet ihjel, men frygt for ham, som kan lade både lægeme og sjæl gå fortabt i helvedet. Det er den anden død. Så det er Gud, der er dommeren, og han bestemmer, om du hører ham til, eller hører Satan til. Satan er døden. Så dem, der sejrer, det er for at opmuntre jer til sejre, skal ikke skades af den anden død, skal ikke skades af Satan. Og så står der videre i vers 17. Den, der sejrer, vil jeg give af den skjulte manna, altså det er mad fra himlen, og give ham en hvid sten, og indskrevet på den sten et nyt navn, som ingen kender, undtagen den, der får dig. Der får altså en ny begyndelse. Og det er sådan, at når dit liv bliver afsluttet, så får du en gravsten. De fleste gravsten, de er mørke. Men i himlen får du en ny sten. Det betyder en ny begyndelse. Så på jorden får du, det betyder død. Og det sorte betyder død. Der får du en afslutning. Så det på jorden, det bliver afsluttet. Og så i himlen åbner der sig en ny begyndelse. En hvid sten. Og du får et nyt navn. En ny start. Din fortid bliver slettet. Og nu er du lige pludselig konger og dronninger. Vi skal alle sammen være konger med ham. For vi skal, og det kommer vi til at se nu, for dem der sejrer, skal arve jorden. Og så står der så videre. Vi har læst det med den der sejrer, og trofast gør min gerne, så den springer vi over, og så tager vi den næste i kapitel 3. Den der sejrer skal klædes i hvide klæder, og jeg vil aldrig slette hans navn. Det er vers 5, kapitel 3 og vers 5. Den, der sejrer, skal klædes i hvide klæder, og jeg vil aldrig slette hans navn fra livets bog, men vedkende mig hans navn over for min fader og hans engle. Så når du vinder den sejr i endetiden, og du er kaldet til at vinde sejr, så vil Jesus sørge for, at du for evigt og altid vil være indskrevet i livets bog, og for evigt og altid, de hvide klæder betyder, at nu er du på Guds side, og så kan du ikke gå baglæns længere. Der kommer et skæringstidspunkt. Når Jesus kommer igen, så kommer han til at give alle os en hvid klædning, og den hvide klædning betyder, at de retfærdige gode gerninger betyder, at du er ren. Der kommer et tidspunkt, hvor djævlen ikke kan angribe dig mere. Hvor det er slut for djævlen, hvor du definitivt og for altid er på Guds side. Den tid kommer, den venter vi på. Og så står der så her, den der sejrer, det er stadigvæk kapitel 3, men vers 12, den der sejrer, vil jeg gøre til en søjle i min Guds tempel, og han skal aldrig mere fjernes. Så i al evighed kommer Gud til at bygge på dig og mig, os der sejrer i endetiden. Tror du, det slutter i endetiden? Nej, det er bare en ny begyndelse. Det er noget gammelt, der bliver afsluttet, og så sker der noget nyt. Og så er det slut med ondskaben. Og så vil Gud bygge på dig og mig. Vi skal være søjler i Guds rige, og aldrig mere fjernes. Og så står der så den sidste, vers 21. Den, der sejrer, vil jeg give sæde hos mig på min trone. Prøv at forestille jer, at Jesus siger, mig er givet, da Jesus har sejret på korset og var opstået og har besejret døden. Der siger Jesus, mig er givet alt magten i himlen og på jorden. Og så siger han, nu skal jeg op i himlen og sidde ved min faders højre hånd og tage sæde ved ham. Det betyder så, at Gud har abdiceret og givet sin magt til Jesus. Nu er det ham, der bestemmer over hele englehæren og hele verden. Og under jorden, nu har han besejret Satan også. Og den sejr kommer han til at give til dig og mig. Han kommer til at give sin trone til dig og mig, fordi at du har sejret, og din sejr er, at du har overvundet det onde med det gode. At du har trofast holdt fast ved ham, og ikke givet op. Så det eneste du skal, det klamrer dig til Jesus.
og lad være med at give op. Og så skal du være den, som bliver indsat til at regere den her jord. Og hvad så med din nabo, som er hedning? Jamen, han skal vaske op og gøre rent for dig. Og du skal ikke arbejde mere. Den, der regerer, skal ikke arbejde. Det gør alle slaverne. Nej, jeg ved ikke, hvordan det kommer til at ske. Det er jeg nødt til at sige, det ved jeg ikke. Det kan vi jo gætte på, men prøv at forestille dig, den verden, du kender nu, den er tæt på sin afslutning. Og der kommer en ny jord og en ny himmel. Alting bliver gjort nyt. Og Jesus kommer til at indsætte dig sammen med ham, at du kommer til at regere jorden sammen med ham. I Jesu navn, så skal vi bede. Herre Jesus, jeg takker dig, fordi at du har kaldet os til at sejre, og du vil dele din sejr med os. Jeg takker dig, fordi at den korte lidelse, vi har her og nu, at det bliver vores sejr. At den lidelse, som er kort nu, at det bliver vores sejrskrans. Jeg takker dig, fordi at du har kaldet os til sejr og ikke til nederlag i Jesu navn. Amen. Til at gå tiden.